Så skal vi ud i kulden. I lørdags var der nemlig Bornholmsmesterskaber i cykelcross. Og med til at kommentere det indslag, der er Kim Mortensen. Han er formand for cykelklubben, og det er også ham, der nu sender feltet afsted. Ja. 15 ryttere er med, og de skal køre 10 runder. Hver runde er på 1,5 kilometer. Og de kører ud på en vanskelig cykeltur, sne på jorden og et par grader frost i luften. Storfavorit er Lars Sonne, sjællandsk mester og med ved VM for nylig. Og Kim, han ligger jo hurtigt fra de andre. Ja, det så ellers ud i starten, at Mads Thiem skulle holde trit med Lars Sonne, men herefter et par omgange har Lars taget afstand til Mads og Lars i et øjeblikket halvt minut foran. Og det er en motionist, der er overhældt med en omgang, men nu lige om lidt, så kommer Mads Thiem ind i billedet. Ja, det viser sig, at han så har haft et problem med sin cykel, for han holdt ellers trit med Lars Sonne, som sagt, men får man et problem med sin cykel, så er det lidt vanskeligt at komme op igen ret hurtigt i hvert fald. Der tager en anden omgang og tyrer sig ind. Men Mads Thiem, den eneste, der kan true Lars Sonne her? Ja, der har været Jens Ebro har også været rimelig godt tyrende hjemme vinteren, men han har den senere tid faldt lidt af. Han er ved at være lidt træt efter vinteren. Her har vi et par af vores motionister, som går lige så meget til den, selvom de ikke skal tyre så langt, men som I kan se, så er de febrilske, når de får problemer med deres cykel. Rytteren der med den orange hjelm, som vi kommer ind i billedet om øjeblik, han hedder Arne Jensen, han er 54 år, så det er altså ikke noget problem at være gammel og så kører cykelkross. Han lader i hvert fald ikke de unge køre foran, hvis han kan komme afsted med. Men man kan godt se, at det er ikke det samme tempo, de kommer op ad trapperne med. Ja, det går ikke så stærkt, som at det gjorde med Lars Sønne og Mads Thiem. De er lidt mere trimmede i forhold til, hvad vi har de her på. Ja, det går ikke lige stærkt alle steder. Det var også en svær og en hård rute. Den trak søm ud, som det hedder, på mange af rytterne. Ja, det var den motionsrytter Erik Mortensen, som er 47 år, så det er derfor, det ikke går så stærkt. Og i den alder, så må det også være en fornøjelse at sætte sig op på cyklen og bare køre ned ad bakken. Lars Sonne holdt sit forspring hele løbet. Her er han på sidste omgang. Og Kim, han ser faktisk helt frisk ud efter en times kørsel. Ja, Lars, han skulle faktisk over være på toppen af sin juniorkarriere på nuværende tidspunkt, da han har lige været til VM i cykelcross, og hans testresultater har vist, at han er i rigtig god form i øjeblikket, så det næste stykke tid, så skal han jo også holde en pause for ligesom at restituere sig med hensyn til den kommende mountainbike-sæson. Og han er på vej op ad trappen, og så kan man virkelig se forskel på ham og mange af de andre. Ja, det er tydeligt. Der ser jeg, at han har trænet 7 dage om ugen siden 1. september. Han er faktisk næsten lige så frisk, som han var på første runde. Ja, hans omgangstid ligger omkring 5.35 på hver eneste omgang, og det er godt klart. Og her dukker han så op, Lars Sonne. Han har været på cykel og til bens i næsten en time nu. Er godt på vej til at blive Bornholmsmester i cykelcross for anden sæson i træk. Og her kan så strække armene i vejret som suveræn vinder af dette mesterskab. Man kan kigge lidt tilbage og se en lige så suveræn nummer 2, Mads Thiem. Cirka 50 sekunder efter Lars Sonne i mål. Og nu er det ved at være slut med cross-sæsonen. Der er Bornholmske mesterskaber i mountainbike næste weekend. Og det betyder faktisk, at cykelfolket mener, at vinteren er ved at være forbi, og at foråret er på vej. Som vi så ser om, det holder stik.